Det her, det kører bare. Mads Bassan dør der meget lige for tiden. Ja. Jeg tror, han har gået sådan lidt rage. Det kan godt være, han bare rager til tøen. Griner du af? Nå. Hvad fejler du i dag? Alt muligt. Det er folk, der holder op med at skrive til os på chatten, det var da dejligt. Og så kan jeg skrive PTP mig. Mads Bas kan sgu ikke til PTP. Det er det, man gør. Jeg tror, vi har branch mig lidt. Og det vi branch mig efter, det er jern blandt andet. Så jeg smadrer en blok, og jeg får to ud af det. Det er fedt. Livet er fedt. Du er fed. Er jeg fed? Du kan ikke se mig, tror jeg. Jeg er overfed. Sygt. Shit. Jeg er så rage du bare. Hvad er det, der skal dø så hårdt? Det ved jeg ikke, man tør spørge. 122 er I nu, level excavation. Eller slutter I af mining. Og ikke Mads. Tør ikke røre Mads. If you just yeah. Touch Mads and die. Fy ja, det var dejligt. Så står jeg butcher. Lidt the killing begin. Det er nice nok, når man spiller de der jernblokke. Kan du også gøre det med diamant? Det kan du også. Så hvis jeg kraver en diamant, så kan jeg risikere at få to diamanter? Ja ja, det kan du i hvert fald. Det er alt for fedt. Hvad er det, jeg laver? Jeg vil have noget branch mig lidt her. Jeg går ind her. Jeg kan føle, at der er noget herinde, baby. I can feel it, baby. Så er man bare sådan slash. Hold da op, hvor er det stor. Jeg ved ikke, så meget med dig længere. Nej, men jeg tror, hun prøver at ligge og sove lidt. Hun har rigtig godt. Og så sidder du og laver bil. Ja, men det er jo ikke forstyrrende, men det er godt. Ja, yeah, jeg kan lave et løse. Kan brugeren egentlig PT, eller T, PTP, hvad fanden betyder det? PTP, det er til fri. Jeg ved det. Skal du ikke med ned i helvede? Skal du ned i helvede? Ja. Du er klar, hvis du laver en netherportal, ikke? Så risikerer du, at når de går ind i den portal ned i helvede, så kommer de ud af den der. Kun hvis de går ind i den samme, der burde være fikset. Så er det med, at vi går for alle mulige ubydende gæster. Du. Hold da kæft, du er godt nok i gang med at bruge den. Ja. Du skal lave sådan en portal der. Det kan jeg da godt lide. Du har også bare hugget 18 obsidian, det er måske også lige overkant. Jeg brugte bare min super pickaxe. Godt så, og så skal jeg lige lave en lighter. Hvor skal jeg bygge portalen henne? Nede mine. Nede mine? Ja. Okay, jeg bygger den lige der, når man kommer ned, så inden man går ned hele selve minen, der kan jeg bygge den. Nej. Jeg ved ikke, jeg laver den bare ind i byen. Jeg fjerner altså farmen og sætter den et andet sted. Ja. Jeg synes, den er lidt fejl. I hvert fald nu, hvor jeg har fjernet det der vand. Fjerner... Åh, fjerner min farm.
Jamen, så sætter jeg ild til pisse. Vupti, mand. Så er der nætter. Jamen, så har jeg lavet nætterportalen nede hos min. Det var da lettere. Ja. Vil vi lave noget armor og tage dig ned? Det kan vi godt, så skal jeg lige have alle de her ting, der er over med. Vi har 54 jern hernede, og så har jeg 35 jern her, og 36 jern. Så er noget guld, og der er noget mad også. Jeg har mit egen armor fra før. Og har I lavet nogensinde noget til mig? Nej, det bad jeg jo gad ikke have det. Det var noget med mine. Nå, nå. Hey, vi kan lave to diasvær. Det skal vi bruge dia'en på. Okay, men jeg laver lige noget armor, så man skal bruge, til dem jeg der ikke ved, hvor mange blocks man skal bruge for at lave en armor, så skal man bruge lige nøjagtigt 20 blocks for at lave et komplet armor set. Så ved I det. Hvad det? Havde vi ikke noget string? Noget mere string end det vi har nu. Okay, der tog jeg fejl. Det sker tit. Lol. Okay, der skal måske bruges lidt mere. Sådan kan det gå, når man ikke passer på. Vent lige lidt. Vi har nogle fjer, har vi ikke et eller andet sted? Nej. Jo, vi har. Vi har nogle pile. Her er der ikke er to pile hernede? Jamen, vi har nogle fjer her. Har du lavet diamantsvær, eller hvad? Det tror jeg, du vil lave. Okay, så laver jeg de to diamantsvær. Vi må da have nogle flere fjer end tre. Jeg har lavet to diamantsvær nu. Okay. Her. Har du taget det? Nå, vi skulle have brugt et diamant. Den charming save finder vi nok på den anden side. Ja, må det ikke. Nå, hvad var det, jeg ledte efter? Jeg ledte efter fjer. Hvis du finder nogle fjer. Det er altid godt at have nogle blocks med ned til nætter. Og eventuelt noget vand også. Skal vi ikke have noget vand med dernede også? Nej, man kan ikke sætte vand dernede. Nå, skal vi ikke have med. Jeg har 4 golden apples til her. Værsgo. Tak. Jeg har ellers 37 efter. Der er også noget svinekød ind i det her, der ikke er et halvt taget. Nej, nede nederst det her nede i hjørnet. Jamen, jeg har fuld mad. Jeg har rigelig mad med. Okay, skal vi gå i nætter? Ja, 2 sekunder. Har du en pickaxe med? Ja, jeg har en diamant pickaxe med. Skal lige putte noget ind her. Fuck it. 3. Hey, jeg laver lige nogle pile til os, Wolf. 2 sekunder, jeg smider lige kort væk. Ej. Okay. Ej. Ja. Tak. Har du snakket, mens jeg var væk? Nej. Jeg har ikke nogen bue. Jo, men den får du også her. Værsgo. Men det siger ikke noget, så gør det så. Ikke noget. Det går nok. Du har ikke taget diamant, pick ikke. Du gør det ikke, skat. Bliv der. Skat, bliv der. Skat. Diamant? Jo, jeg har taget diamantpickaxe med mig. Lad være med det. Hvorfor det? Jeg laver bare nogle sten. Jeg har en jernpickaxe også, så hvis det er. Så tag jern. Bare lad være med at tage dia med. Skal vi gå derned i dag, eller hvad? Eller skal vi blive ved med at gå rundt heroppe og kigge? Jeg skulle bare lige have nogle ting, jo. Jeg går ned nu. Jeg går mig med. Nu. Godt så. Lalalalalalala. Hvad skal jeg med cheer dernede? Off to adventure. Ej, hvad skal du nu? Jeg skulle bare lige lægge nogle cheer. Dem kan jeg jo ikke bruge dernede. Jeg er klar. 3, 2, 1. Nej, kom nu. Ja, så hopper vi ind. Hvor er vi henne?
Det ved jeg ikke, der er masser af pigmen. Glowstone. Nej, nej, nej! Okay, skal vi gøre det? Ja. Let it strike! Oh yeah! Hvor bliver alle de andre af? Der er to herovre. Hvor skal du hen? Nej, nej, nej! Solsagen, hvad ulægger man det hurtigst med? Det er en skov, det er. Jo, det er en skov. Det er nyt. Dø med hjem. Lol, er der ikke andre, der er spawnet her? Nej. Der er i hvert fald nogen, der har bygget ud herovre. Med jord. Der, lol! Hvordan helvede det kunne lade sig gøre, gamer? Hvad? Der er græsblokke hernede. Lol. Hvordan helvede er det kommet herned? Hvor? Derovre. Det er græsblokke i Nether. Nå, det har nok været mig. Nå, det er dig, der har været. Hvorfor kan jeg ikke spurte? Vi havde lige et lille party. Lol, kan man ikke spurte i Soulsand? Nej. Jeg skal også have noget Hellstone. Der er gast. Det var noget. Hvor meget skal du bruge det der sand? Jeg tager bare en del. Hvad skal du bruge det til? Ingen af det ikke. Hvad skal vi egentlig have fat i hernede, gamer? Vi skal have fat i noget af det her. Og så skal vi have fat i sådan noget Nether Wrath. Nether, hvad for noget? Det der til at lave potions med. Noget Nether Wrath. Nether Wrath. Ja. Det er det. Jeg lever. Gast! Zombie Pikmin. Hvor er du overhovedet løbet hen? Bare væk. Okay. Så løber jeg et stik modsat vej. Lol, der er mange zombie pigmen herovre. Åh, lol. Har du angriber dem bare ikke? Det vil jeg gøre. Take it! Au! Not road. Ah, der er en lige på hovedet på mig! Gamer, jeg er færdig! Skal du til? Skal jeg til, Peter? Nej, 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 jeg er klar. Golden apples, brug din golden apples. De healer dig. Brug dem. Au. Jeg er nu skadet. Nå. Det er ikke noget, jeg bliver sprunget i luften og et og alt muligt. Så brug din golden apples. Det er det, jeg gør. Jeg har lige et dem alle sammen. TP mig, TP mig, TP mig, TP mig, TP mig. Åh, nej, jeg overlever, jeg overlever. Nej, der er pigmen! Den vil ikke angribe dig. Åh, det var tæt på det der. Så også se, der er glowstone der. Skal vi tage det? Hvor blev den der ghast af? Jeg blev totalt gangrapet af en ghast. Pigmen, du var sur på mig, og så kom jeg til at gå ind i noget lava. Så var han bare dømt til at dø. Vi kan lave ild hele vejen rundt om vores base. Jamen, man kan jo sætte det der redstone til. Nej, det er rigtigt. Det er nice. Okay, det går stærkt. Super. Great. Hvad skal vi have det her? Det ved jeg ikke. Jeg tror jeg noget med, at du vil gå ud og finde den der ting der. Nej. Jeg er ikke super pæt. Jeg har en spand med, jeg kan tage noget af. Hold, vent lige lidt. Hvad skal vi ind på? Vi skal herop. Skal vi det? Ja. Hvorfor bygger jeg mig ikke bare ved siden af, ligesom du tænkte? Super lag. Lol, hvor det lagger nu endnu. Se, vi har fundet en. En hvad? Au, lag, TP mig lige. Nej, jeg er klar. Nina. Hvad har vi fundet? Åh, vi har fundet et stronghold. Det er Nether Dungeon. Har du aldrig set sådan en før? Jo. Dem her kunne vi godt bruge nogle af. Nether Bricks. Vi smadrer bare det hele, vi griever. Jeg synes, det er egentlig hus det her, men det er bare blevet totalt smadret.
Nej, det er ikke nogen sus. Nå, skal vi gå ud på opdagelse herinde? Ja. Jeg kan se lightstone. Glowstone. Åh, der er glowstone lige i min ansigt. Har vi også brug for glowstone? Det laver jeg jo automatisk, når jeg hugger jord i. Bare tage det. Hold, der røg med pickaxe. Nu har jeg en stenpickaxe tilbage. Jeg har 5 stenpickaxe. Vi bliver også nødt til at stoppe vores eventyr kortvarigt. Okay. Vi skal lige spise her imod, så vi skal lige op i hytten og gemme vores ting, og så så vender vi snart tilbage igen med et nyt afsnit. Så også lige dem her. Netherfins. Jeg ved ikke hvorfor, gør vi bare. Det er ikke engang hurtigt at hugge det med økse. Nej, det er med lavet ud af sten. Har du en pickaxe? Ja. Vil du have en? Ja. Tak. Mange tak. Der er været i sådan rum. Pikmin! Pikmin! Det er nede at finde. Vil du også have det der? Syg trappe. Er der noget heroppe? Ja, der er ikke en skid heroppe. Hvis vi finder trappe op, så er der altid Kan man egentlig godt bare TP home her? Ja, det tror jeg. Nice. Du kan prøve. På tværs af verdener. Åh, der er Pikmin. Skal vi ikke slå dem her ihjel? Nej, jeg gider ikke. Jeg skal lige finde noget nye på før. Du må godt gå og summe hjem. Ej, okay, så lukker jeg bare hen til dig, ikke? Okay. Og vi kan ikke engang løbe på det her. Jeg har et trick. Det her, det er måden at dræbe Pikmin på, uden at dø af det. Så, jeg så ro. Min ven, min bøn. Min bøn, jeg har fundet Niva. Dems. Oh yeah. Kom her, følg min red. Se hvad jeg har fundet. Det er potions. Oh yeah. Ja, ja. Op, dumbo. Oh my god. Åh oh, nej. Gamer, og så mange. Skal vi stadig home? Ja. Sådan der. Han kom bare 86. Hvad, skal vi lægge alle vores ting ind i vores kister, og så stoppe den her nu? Vent lige, jeg skal lige prøve at plante den i for. Dems. Nå, det fyldte lige en hel kiste, alt det jeg havde på mig. Jeg har proppet alt mit ind i kisten, gamer. Man kan jo plante det der. Når du har proppet det alt sammen ind i, jeg har proppet alle mine ting ind i kisten. Så stopper vi med op til. Prøver lige min armor herinde. Jeg har lavet en kiste derhenne. Her. Åh, til mig? Ja, til dig. Så vi har en kiste til vores items hver. Jeg crasher nu. Ej. Nå, men vi står i hvert fald med at optage nu. Ja. Kan jeg det godt alt sammen? GXP gameplay her tilbage med endnu mere let's play med yeah, Game Jack. Nej. Det er nemlig. Det er nemlig. Prøv at komme mere ud. Vi starter lige episoden godt med en spider jockey. Oh nice. Oh yeah. Skulle beholde dem som kæledyr. Og jeg har taget en ny texture pack på i dag. En fucking awesome texture pack, som jeg alle sammen, eller som du kan se gamer, når det er også den kommer ud. Den er mega fed. Det kan alle andre også. Gæt dig på. Ja ja. Jeg nå, hvor der er mine. Og vores farm, den har vi lige fjernet. Gamer han kom ind til at lave lidt, mens vi ikke var inde. Meget lidt. Hvor fanden er vores farm egentlig henne nu? Den er ikke lavet endnu. Okay, men det her hus, så skal jeg altså lige også lidt om. Okay, men jeg er i gang med at udvide meget. Jamen jeg skal lige lave lidt om på en sektion. Den har vi tre henne. Og jeg har mindst spændet 10 folk, mens du har været væk. Har du det? Ja. Oh my god. De gik alle sammen bare mok på hotellet. På hotellet? Ja. Har du så spurgt tiden tilbage igen? Ja. Oh my god, hvad fanden, hvorfor skal jeg også kunne fortælle? Kan du ikke gøre det heldigt? Det har jeg gjort. Har du gjort det heldigt? Ja. Nice, lade. Så kræfter ikke brudt sig om at grief det her. Det er det mest heldige, det er vores... Nej, okay, ikke det mest heldige.
Det er vores figurer. Kæmpestore figurer. Ja, vores kæmpestore figurer. Hvis man rører dem, bliver man bandet. Og jeg er lige glad med, at man bare fjerner en blok fra dem, eller man har fjernet en og sætter tilbage igen. Bandet. Lige med det samme. Det bliver lidt svært at finde ud af. Men. Og hvis I finder det her hus, hvis I finder det her hus og griefer det, så kan jeg bare sige, I bliver bandet, og vi spoler bare tiden tilbage igen. Så vi får ikke noget hjælp. Altid at spole tiden tilbage. Ja. Så det kan også nej, jeg får ikke det. Nej, det gør de ikke, men de bliver bandet, så de får ikke noget af det. Men skal vi udvide huset lidt, gamer? Jeg er guld sving, jeg er nærmest allerede færdig. Hvor? Jamen. Hvor er du henne? Jeg er hernede. Nede? Jeg skal bruge en hel masse jord. Ja, jeg har noget. Jeg har en hel kiste med det, mener jeg. Det har jeg også. Hov, hvad hedder jeg inde på serveren? Du hedder... Hov, du hedder GamerJockey. Ja, det ved jeg godt. Jeg hedder stadig Kurt. Jeg har to stacks jord. Bare tag alle dem, der er i min kiste over i hjørnet. Dem har jeg taget. Skub alle sammen. Jeg har taget der er mange, mange, der er rigtig mange stacks. Der er to. Nej, nej, det er ikke i min kiste. Du skal tage den, der står inde på hjørnet. Der er en stack i. I løgn. Der er også en hel masse leaves og sådan noget. Du er inde på kære kiste. Nej, det er den her kiste, jeg er inde i. Der er kun en stak jord. Så er alt jordet i en anden kiste et eller andet sted. Hvor er du henne? Nej. Det er hernede og gør flat. Eller flade ud. Og her. Den er huset. Er det derovre? Jeg har lige noget jord til dig. Nej, jeg tror det var dig, der var den der zombie, der kom løbende mod mig. Det er bare en zombie, der får super. Jeg har lagt noget jord til det her, gamle. Jord og... Så skal jeg bare flade ud. Hvad gør du? Så går du ned i helvede og planter det der Nej, jeg går og udvider huset her. Nå, du begynder simpelthen at bygge huset. Ja. Jeg tænkte, der skulle være farm der, bare pænere. Jamen, jeg behøver, kan jo bare lave svævende, de der svævende sektioner på. Det skal være sådan et specielt cyberhus, ligesom det her, vi bygger nu. Det er, man skulle gøre sådan her, for at få det til at se mere specielt ud. Jeg tror, jeg skulle gøre. Jeg bruger sådan en texture pack, der hedder Doku Crash. Ja, og så brugte jeg den kendte Sidney Kate Crash, som snart har 1 million subscribers. Ja. Det lyder jo samme godt. Smager isen godt, skat? Åh, jeg skal også is i det. Jamen, vi har købt sådan en. så blev du lige forvirret, hva? Vi har købt sådan en dyr is. Jeg tror, den er 30 større... kroner i fakta. Den er på størrelse med sådan en stor drikkekop, ikke også? Ja. Og den koster 60 kroner. Er det dyrt? Ja, for en is, der lige... Nå, så en drikkekop. Nå, jeg tror du mente en af de der sådan... McDonald's drikkekopper, der er 6 liter. Nej, jeg var sindssygt, mand. Det er sådan en lille... Er det de der cookies nogen? Nej, det hedder... Hvad hedder det, skal? Ben & Jerry's. Ja, dem kender jeg godt. Det er expensive sådan. Shit. Ja. En lille bitte lortekop, bare... Koster bare kassen. Det gør den sikkert, skat, men det gør den ikke billigere. Nå, her er alt dit jord. Ja, der var med alt mit jord. Men det er fordi, der var en anden kasse i hjørnet, hvor der også var nogle...